Som dansk læge er det forfærdeligt at følge med i den humanitære katastrofe, der lige nu udspiller sig i Gaza. Vi ser, at vores kolleger arbejder under umenneskelige forhold. Mere end 20.000 palæstinenser er blevet dræbt. Herunder over 8.000 børn. 2/3 af de dræbte er kvinder og børn. Mange flere er savnet og ligger formentlig begravet under murbrokkerne. Mange flere vil dø af sygdomme, som opstår mangel på mad, mangel på rent drikkevand, at bo tæt sammen eller under åben himmel. Af sygdomme, som kan blive behandlet, men som ikke bliver behandlet, fordi sundhedsvæsenet er brudt sammen. Flere hospitaler er blevet bombet og angrebet direkte. Ambulancer er blevet angrebet. Hundredvis af sundhedspersonale er blevet dræbt. Flertallet af Gazas hospitaler fungerer ikke længere, fordi de er blevet angrebet, eller fordi de mangler strøm eller brændstof. Hospitalerne mangler udstyr, medicin, vand. Kejsersnit og amputationer bliver foretaget uden bedøvelse. Amputationer på børn er sket på hospitalsgulvet, under iPhone-lys og uden bedøvelse. Kirurgerne kan ikke længere redde liv i Gaza. Det eneste hospital, der behandler kræft hos børn, er bombet. Som børnelæge, hvor målet for vores arbejde er at redde børns liv, er det forfærdeligt at være vidne til. Der er mere end 50.000 gravide kvinder i Gaza, og de har ikke adgang til ordentlig sundhedshjælp. Dette vil medføre, at mange kvinder og deres børn vil dø. Vi har sjældent før set så direkte og ødelæggende angreb på hospitaler og sundhedspersonale. Vi har brug for at fastslå. At angribe hospitaler og sundhedspersonale er et brud på international humanitær lov. At blokere et helt folks adgang til mad, vand og elektricitet er et direkte brud på international humanitær lov. At bombe flygtningelejre, boligblokke og skoler, så man dræber tusindvis af børn, er et direkte brud på international humanitær lov. Det er krigsforbrydelser. Til den danske regering, Gaza er blevet en gravplads for tusinder af børn. Vi kræver omgående beskyttelse af civile og vores kollegaer i Gaza. Dette folkemord går imod vores værdier som danske læger. Vi kræver, at vores regering presser utvetydigt på for en permanent våbenhvile i Gaza. Den fordrevne civilbefolkning skal kunne komme tilbage til deres hjemme, eller det, der nu er tilbage. Den danske regering skal presse på for, at Israel overholder international humanitær lov. Hvis ikke regeringen klart og tydeligt kan fordømme det, der sker som krigsforbrydelser, så mister den internationale humanitære lov sin betydning og sit indhold. Regeringen må presse på for, at sundhedsfaciliteter og sundhedspersonale respekteres. Bombning af hospitaler og sundhedsfaciliteter må stoppes straks. Der skal tillades hurtig og uhindret nødhjælp til hele Gaza. Hospitalernes adgang til brændstof og elektricitet skal genoprettes. Vi skal handle nu. Vi har brug for en fordømmelse af den vilkårlige ødelæggelse. Vi kræver respekt for menneskeliv, uanset religion, etnicitet og hudfarve. Vi kræver en permanent våbenhvile nu. Hvad mere skal der til, før den danske regering handler? Vores tavshed og manglende handling gør os medskyldige i den humanitære katastrofe.